Mercedes GTU er et modulært HMI. Når vi mener, det er modulært, så betyder det, at det består af en række komponenter. Det består af faktisk 3 skærmstørrelser i widescreen format, 16:9 format, og her står så også 3 størrelser i 4:3 format, så det er mere almindelige, vanlige mål, man kender. Der er faktisk kommet en fjerde skærm også i det format, men det vender jeg lige tilbage til. Det er en helt nyhed. Og bag på skærmen sidder en boks, som kan være en premium box eller en open box. Og det er lidt afhængig af, hvilken type applikation man skal køre. Premium Box er en helt almindelig videodesigner installation, der kører på den. Der kører bare en videodesigner runtime, når man sætter spænding på den. Open Box kører Windows 7 embedded, og på den kan man installere en videodesign runtime, der følger med i kassen en licens til videodesign runtime, som man så kan åbne og køre. Men det er altså en Windows 7 embedded, der kører på OpenBoxen, og det giver lidt flere muligheder. GTU-panelet passer i dag ind i flere af vores industrielle arkitekturer. Den er født med 2 Ethernet-porte på, som er lidt anderledes end vores øvrige paneler, der kun har én Ethernet-port. Men det betyder faktisk, at man kan anvende den til at switche videre til det næste panel på rækken. Eller en anden komponent. Så man behøver ikke man kan i nogle tilfælde spare undgå at have en ekstern switch til at koble videre til øvrige komponenter på Ethernet. Derudover så er der 2 serielle porte, som RS485 eller RS232. Og der er faktisk op til 4 USB-porte på produktet til forskellige ting, man kan koble på via USB. Den har også en ganske stort forsyningsområde. Den forsynes normalt med 24 volt DC, som vi kender det for industriapplikationer. Men der kan også være enkelte tilfælde, hvor man kan have behov for at anvende den i applikationer, hvor der kun er 12 volt DC til rådighed. Og der har den faktisk mulighed for, at man kan installere den på den slags applikationer og forsynes alene ved 12 volt. Så er steder, hvor man anvender strømforsyning, er den faktisk mulig at anvende. På OpenBox-versionen, der er den født med en DVI-udgang på bagsiden lige nu. Vi har modellen med widescreen er med 262.000 farver. For mange spiller det ikke nogen stor rolle. Det betyder bare, at det er et panel i ganske rigtig høj kvalitet. Mange af de paneler, vi har, de øvrige paneler, de kører kun 65.000 farver. Men for mange vil det ikke betyde det store. Men det er kvaliteten af selve skærmen er blevet betydeligt bedre og er absolut på højde med vores kollegaer i branchen. Et Siemens Comfort Panel eller et Bayer HMI er det absolut på niveau med. Vores Smart Display, som er displayet i 4:3 format, det er med 16 millioner farver. Baggrundsbelysningen er LED, og der er rigtig god lysstyrke på panelet. Og der er også mulighed for, at man selvfølgelig kan dæmpe belysningen. På smartpanelet sidder der i fronten en lille lyssensor op i hjørnet, hvor den lyssensor vil justere, har man mulighed for at sætte op, at lysstyrken justeres automatisk efter behov, afhængig af det omgivende lys. Så hvis der er mørkt, så vil lysstyrken blive sat ned,
og hvis der er lyst, så vil den skrue op på lysstyrken efter behov. Det sætter man op i indstillingerne på skærmen, og det gør man, og man har også mulighed for at kunne justere dette via en variabel direkte i Videodesigner. Så hvis man skriver til den variabel og giver den en værdi, så kan den justere lysstyrken. Noget helt nyt, vi kommer med nu i næste år, det vil være den nye software, der hedder Video XD. Vi præsenterer den ikke i dag, for den softwaren er, man kan sige, vi er ikke tilfredse nok med softwaren til, at vi vil introducere den til markedet. Så på nuværende tidspunkt er den ikke tilgængelig den er kun tilgængelig i testversioner. Og skulle der være en enkelt derude, der kunne have mod på at prøve den software, jamen så kan I kontakte os, og så kan vi godt starte en prøvelicens. Men det vil være den næste generation software, vi får i Schneider. Den kommer til at hedde Video XD, og den kommer til at understøtte en række nye ting. Blandt andet industriel multitouch. Det betyder, at touchskærmen faktisk, at du kan zoome og du kan scrolle på skærmen. Det har man ikke kunne hidtil på eksisterende skærme i Schneider. Og det er helt nyt, at vi kan det på vores GTU-panel. Det kan dog kun gøres med de paneler, der hedder smart-paneler, så de versioner i 4.3-format. Og de fås i 10, 12 eller 15 tommer. Men der har man mulighed for at kunne lave zoom og scroll. Man kan selvfølgelig, de funktioner kan man gøre allerede i Windows. Så hvis man anvender applikationen i Windows, så har man mulighed for at kunne anvende multitouch der. Som sagt, så er det et modulært design. Hvad betyder det for jer som kunder? Det betyder, at der er flere ting i det. Man kan have nøjes med at have en boks liggende, og så kan man så vælge at bruge den samme boks til flere forskellige skærmstørrelser. Så man kan skifte imellem, hvilken størrelse skærm man skal anvende til en applikation, men man kan have den samme boks liggende. Derudover har det den fordel, at al intelligensen den sidder i boksen på bagsiden. Så det betyder, at hvis der skulle ske et uheld med skærmen, at den knækker, kommer til skade, går i stykker, så kan man skifte skærmen, klikke boksen fra og skifte skærmen uden at man skal have brug for at skal lægge noget program ned i. I det man sætter boksen på bagsiden, så vil skærmen registrere hvilken boks der sidder på, og den vil vise det billede, der bliver sendt ud af den applikation, der allerede ligger på skærmen, på boksen. Derudover er der lavet nem montage af selve skærmen. Det betyder, at der er ikke nogen løse beslag, man skal til at arbejde med. Man skal huske at have med på mange skærme, der følger sådan en lille pose med løse beslag. Og enhver, der har prøvet at stå med dem, ved, at det kan være svært at få dem til at sidde ordentligt fast på siden og få spændt dem fast, uden at skærmen den falder ud. På toppen af skærmen sidder der en montage, en fjeder, der gør, at når man har lavet sin udskæring i tavlen, så sætter man skærmen i, og så vil den sidde fast. Den vil ikke kunne falde ud af sig selv på grund af den fjeder, der sidder. På bagsiden der sidder så selve klipsene, der holder skærmen fast, og når man begynder at spænde dem, så vil de folde ud til siden og holde fast på selve tavlefronten. Så man skal spænde op. Så man har ikke nogen ekstra tilbehør, man skal have liggende, og man skal huske at have med. Og det er meget, meget nemt at montere op. GTU-panelet klarer faktisk et ganske stort temperaturområde. Der er generelt ingen skærme, der er glade for at komme under 0 grader Celsius. Det betyder ikke, at de går i stykker, hvis man kommer under 0 grader. Det betyder, at funktionen af skærmen bliver dårlig. Den bliver langsommere, og den kan svært ved at registrere touch-funktionerne. Vi kender også kunder, der har oplevet, at der kan lægge sig, det nærmest kan fryse
når vi kommer ned på en lav temperatur. Så vi siger, fra 0 til 60 grader kan vi anvende G2-panelet. Og det skulle være fint for rigtig mange personer. Selve kapslingen er også af en kraftigere kvalitet end den, vi har på blandt andet GTO-panelet og vores STU-panel. Det er lavet, hele huset er lavet i aluminium, og det gør, at den er rigtig robust. Selve fronten er IP66, IP67. Det afhænger lidt af, om det er med USB-tilslutning eller i fronten eller uden. Udover det, så har vi så er der 2 lagerpladser på panelet. Det er på selve boksen, at disse pladser er. Og det er til selve programmet ligger på et SD-kort, eller hvis det er en open box, så ligger det på et C-Fast-kort, Compact Flash-kort. Og det er placeret på en særlig position, og jeg håber, alle kan se på webcamen, men jeg vil forsøge at vise præcis, hvor det sidder henne. Her på siden af skærmen er der et par porte, og man kan åbne for den her slot, og der vil der være plads til et SD-kort i toppen og et Compact Flash-kort i bunden. På indersiden sidder faktisk også et slot, og der sidder SD-kortet til operativsystemet. Og i systemet hedder det Main Drive. Når man kigger i Video Designer, så er det Main Drive. Det er det kort, der sidder der. På det der ligger Windows 7-installationen, og er på 16 GB, når det er en G2 med open box. Hvis det er en standard-applikation eller en premium box, så vil det her kort være et SD-kort på 1 GB. Så der er ganske meget plads til både billeder og applikationsdata på det her kort. Men de to ekstra kortpladser der er selvfølgelig til lagring af datalogning. Det kan være til recepthåndtering, til at læse ind informationer ind og ud af panelet. Selve RJ45-45-portene til Ethernet er skærmet for at sikre en mere sikker kommunikation. Jeg tror, for langt de fleste er det ikke et kæmpe problem, men det er i hvert fald, man har gjort en masse for at sikre sig, at signalerne er så gode, som det overhovedet er muligt. Som sagt, på fronten sidder 2 USB-porte, og de kan anvendes til at tilgå alle data fra skærmen. Det er ganske praktisk for kunder, at de ikke længere behøver at skulle åbne en tavle for at tilgå en USB-port, der sidder bag på skærmen. Mange slutbrugere vil meget gerne kunne anvende, at de kan gå ind og kan tage data ud. Det kunne være data, der er blevet logget i skærmen. At man kan læse disse data ud i en CSV-fil til Excel, og så tage dem med ind på kontoret og sidde og læse filen ind i Excel, uden at man skal til at begynde at have fat i værktøj og åbne skærmen eller åbne skabet for at komme til USB-portene. Og det er en kæmpe fordel, at man har mulighed for det. Samtidig er det også er den ene port også til brug for programmering, så man kan sætte et USB-kabel til, og så kan man som programmør direkte programmere via det USB-stik i fronten. Så igen behøver man ikke til at begynde at åbne tavlen for at skal opdatere softwaren i skærmen. Der kan man løsne den skrue, der sidder i fronten på USB-stikkene, og så kan man tilkoble sit USB-stik der. Det er sådan, at Video Designer skærmen vil selv forsøge at skalere eller ændre skaleringen af skærmen, hvis man tager en 7-tom skærm og beslutter sig for, at nu vil man have den til at køre, nu vil man skifte skærmen
til at blive 10 tommer i stedet for, så vil skærmen selv stretche, udvide applikationsbilledet, så man ikke behøver at lave applikationen op. Det kan være, at billeder og den slags ikke bliver helt, hvis du ændrer format fra 4.3 til 16.9, så vil billederne selvfølgelig blive trukket, udvidet, og da det er et andet format, og ens applikationsbilleder kan være, at det ikke bliver så pæne. Men det kan teknisk set lade sig gøre at skifte imellem alle skærmene, og så vil den selv skalere om, så det passer til den skærm, du sidder på, afhængig af, hvordan man skifter. Programmeringen af G2, den sker primært via Video Designer, som jo er vores software, der i dag findes i version 6.2. For nylig er der kommet en Service Pack 3, og den vil jeg anbefale jer alle at gå ind og downloade, hvis ikke I allerede har fået meddelelsen via Schneiders software updater om, at der er kommet en ny variant. Der vil være en række, konstant bliver der udviklet, rettet fejl på den her software. Det er sådan, at Video Designer i version 6.2, som vi ved, det bliver den sidste store version, der kommer. Der kommer ikke nogen version 6.3 eller 7.0 af den her software. Man har stoppet udviklingen af Video Designer software, og den har nu alle de features, der understøttes af det skærmsortiment i dag. Fremtidige produkter vil blive designet til Video XD, men den er som sagt ikke klar til markedet endnu. Og vi regner først med, at den begynder at komme i løbet af næste år. Men det er sådan, at alle paneler i dag, vi har i sortimentet, bliver understøttet af Video Designer. Og Video Designer er også den software, der er integreret i blandt andet vores SoMachine Machine Structure platform. Video Designer har også mulighed for, at man kan fjernstyre applikationen. Så man kan fjernstyre direkte via en app til en smartphone eller en tablet. Det vender jeg tilbage til lidt senere, og vil rent faktisk vise, at hvordan man kan skifte skærmbilleder direkte via ens tablet, iPad i det her tilfælde. I øjeblikket har vi en række konverteringsopgaver, hvor vores gamle XBT GT-paneler er udgået af produktion, og disse bliver erstattet af enten et G2-panel eller vores G2-panel, som vi har med i dag. Hvis man vælger vores Smart Display, så passer de også i de fysiske mål direkte. Det er klart, at vi har det mindste panel, vi har i Smart Display, det er et 10,4 tommer. Så det vil ikke fungere, hvis man anvender et 5,7 tommer eller et 7 tommer panel. Så er det klart, så skal man anvende et G2-panel i stedet. Alle vores produkter, der har indbygget Ethernet, har jo automatisk også indbygget en mulighed for WebGate, en webservice, så man kan tilgå dem ved at taste IP-adressen ind på produkter. Man skal dog i Video Designer aktivere denne funktion, så man giver tilladelse til, at man kommer ind, at man kan tilgå dem via webbrowseren. Og det er selvfølgelig en sikkerhed for, at enhver kan tilgå ens panel, og dermed også styre ens maskine, hvis man bare har en netadgang til panelet. Nu nævnte jeg, at G2-panelet har 2 Ethernet-porte, og det er der flere årsager til. Man kan anvende den til at koble videre til den næste, så man kan have en frekvensomformer på den ene port og ens PLC på den anden port, og udelukkende anvende den til ens maskinnetværk. Men der findes også den mulighed, at man kan skille sin netværk ad, så man bruger den ene LAN-port til ens IT-netværk, og den anden port bliver anvendt til ens PLS. Og så kan man have 2 separerede netværk, hvor gatewayen
i virkeligheden er skærmen. Ja, der er stor datalagringskapacitet. Det har jeg været inde på. Man har mulighed for at bare sætte SD-kort på datalogning eller CFAS-kort. Nu der er vist Schneiders SD-kort og CFAS-kort. Men ligesom det er med programmeringskabler, så behøver det ikke at være et Schneider-kort, man anvender til vores produkter. Der er ikke nogen speciel formatering af disse kort for, at de kan anvendes til brug til datalogning. Man kan købe et almindeligt SD-kort i ens elektronikforretning, og så kan man anvende det, hvis man ønsker. Vi anbefaler selvfølgelig, at man anvender noget i en god kvalitet, for at være sikker på, at man ikke mister data. Muligheden med den variant, der hedder OpenBox, der har den fordel, at den er baseret på Windows 7 Embedded. Og hvorfor skal man anvende Windows 7 Embedded? Det kan være, at man har behov for, at man skal bruge enkelte Office-programmer. Det kan være, at man har brug for, at man skal kunne tilgå en webside på virksomhedens intranet. Og det skal man gøre via en Internet Explorer eller en anden form for browser. Så har man mulighed for at kunne installere eller kunne tilgå denne webside direkte via en Internet Explorer. Som I kan se på webcamet, så har jeg bootet G2-panelet op. Og selve panelet viser jo en helt almindelig skærm. Nu er den sat op til at skulle starte en videodesign runtime op. Så den vil vise det her opstartsbillede i begyndelsen. Det behøver ikke at ske hver gang. Det kan man sætte op, at den bare skal boote op almindeligt. Men så den starter op direkte i videodesign runtime. Men i det her tilfælde har man faktisk en Windows-installation med en almindelig startknap og med mulighed for, at man har alle de almindelige settings, som man har behov for i Windows. Det betyder også, når man skal sætte den her skærm op med OpenBox, at så alle ens opsætning omkring Ethernet-portene skal sættes op i Windows. Og disse informationer bliver ikke sat op i Videodesigner, når man kører med en OpenBox. Så anvender man netværksindstillinger på skærmen direkte, som man vil gøre på en almindelig PC. Man har også mulighed for at installere anden software på skærmen. Det er ikke en industri-PC, så man kan ikke installere en SCADA-applikation. CPU'ens kraft er ikke stærk nok til at kunne håndtere en SCADA-applikation. Og der er heller ikke nok RAM indbygget i skærmen til, at den kan trække en SCADA. Men man kan anvende den. Man kan godt anvende den til at vise en SCADA-applikation, hvis den foregår via en webbrowser, hvis det er et remote desktop-applikation, hvor selve applikationen kører på en server et andet sted. Så er skærmen fin til at kunne vise en lokal operatørstation, hvis man ønsker det. Men man kan altså installere et Word-dokument, Word, Microsoft Excel, hvis man ønsker at anvende noget, hvor man anvender et Excel-ark. Man kan også selvfølgelig installere PDF, Adobe Reader, så man kan loade, direkte fra applikationen kan loade en PDF-fil. Det kunne være en guide til vedligeholdelse. Og man kan selvfølgelig også tilkoble helt almindelige Windows-printere til den her. Der installerer man en printer på almindelig vis, og så kan man printe ud ting fra ens applikation. Det kunne være en alarmliste. Andre applikationer kan du printe ud direkte på en almindelig Windows-printer. Og det kan også være en printer, der står et sted på et Windows-netværk. Den mulighed har man ved at gøre det med en OpenBox. Vi har også forskellige andre små software add-ons, noget der hedder Intelligent Data Service, så man kan anvende til sporbarhed og til at holde styr på ens database. Det er et add-on til Videodesigner.
G2-serien passer ind i begge vores arkitekturer. Det vil sige, den passer både ind i vores tank structure arkitektur med Modicon 580 og 340. Og der kan den passe til at snakke sammen direkte med Unity software, hvis man har brug for det. Men den passer også nu og er også fuldt integreret i SoMachine arkitekturen. Og det betyder, at man kan vælge GTU-panel som skærm direkte i SoMachine, når man sætter sit projekt op. Det er en nyhed, der er kommet her fra juli måned, hvor den blev integreret fuldt ud i SoMachine. Det betyder, at man lige skal downloade den seneste opdatering på både SoMachine og Video Designer for at få mulighed for den her vælge panelet i SoMachine. Så hvis ikke I har downloadet den nyeste variant, så gør det allerede nu. GTU-panelet har en række certifikater. En af de certifikater, vi har ventet en del på, især i Norge, har været, at vi har manglet vores marinecertifikat på produktet. Men jeg kan fortælle, at vi nu er det blevet godkendt af DNV til brug for marine bridge and deck. Der er særlige retningslinjer, der skal følges omkring blandt andet et linefilter, når det skal anvendes på bridge. Men vi har altså en DNV-godkendelse på panelet nu, og det kan anvendes i marine applikationer. De varianter, der findes af selve skærmene, det er som sagt de 3 varianter i widescreen-format, og så de 3 varianter i almindelig format. Det starter fra 7-tomme widescreen, og så findes den i 7, 10 og 12 tommer. I 10 og 12 tommer, der er det 1280 gange 800 pixels, og i 7-tommen er det 800 gange 480 pixels. Det betyder jo så også, at hvis man designer et program i et 7-tom panel, og så tager det op på et 10-tom panel, så vil det blive strukket ud, så det bliver måske ikke så pænt at se på. Og i Smart Display, altså i 4.3 format, der findes den i 10,4, 12,1 og helt op i 15 tommer. Og her gælder det samme. De 2 største modeller, de har samme opløsning, hvor det nederste i 10 tommer har lidt mindre opløsning. Men det er de varianter, der findes. Og vi har været rundt omkring de features, de har. Der er en baggrundsbelysning har 50.000 timer, 50.000 timer. Så der er rigtig god baggrundsbelysning i, og kan holde rigtig længe. De 2 boksmoduler, man klikker bagpå, jamen de findes som sagt i en premium box og en open box. Og premium boxen, den anvender et eget operativsystem, et RISC operativsystem, som man ikke skal spekulere på, men den starter op i Video Designer direkte. Hvor den anden, den starter som sagt op i Windows 7 Embedded. Nu kan jeg lige prøve at starte op og vise, når man trykker start op, jamen så kører den applikationen præcis som hvis det var på et almindeligt HMI. Når vi kjørte webinaret online, så fikk vi dessverre en sekvens med veldig dårlig lydkvalitet, og derfor har vi spilt inn den i ettertid. Og det gjelder da grafiske operatørterminaler og tilbehør til disse terminalene. Og da snakker vi om tilbehør som kan tilkobles på USB-porten på terminalene. Vi har 4 typer USB-tilbehør. Den første som jeg skal se på, det er en lyskolonne, som vi ser her borte, som kan monteres ved stavmontering eller med skruer direkte på et kabinett. Det er 3 lamper. Det er flerfarve LED med farvene rødt, gult, grønt og blått. Og med de 4 farvene så kan vi få inntil 64 varianter. I tillegg til at du får fastlys og blink. Strømforsyning til den enheten her, den skjer via USB-kabelen. Sånn at det er veldig enkel kabling.
Den USB-kabelen som følger med enheten har en mini-B-plugg her. Så vi trenger da en skjøtledning herfra og inn til USB-porten på operatørterminalen, som er en USB-type A. Da kan man for eksempel bruke den programmeringskabelen som man bruker når man programmerer terminaler eller PLS-er. I tillegg til de 3 lampene her, så finnes det en buzzer i sokkelen her. Den har en lydstyrke på 85 dB. Her er det også flere signaltyper med puls og forskjellige lydstyrker. Jeg nevnte at vi måtte ha en skjøtekabel her. Det betyr også at det leveres med en strekkavlastning som skal forhindre at disse sklir fra hverandre. USB-tilbehøret kan i prinsippet kobles til alle operatørterminalene våre, men når det gjelder den lyskolonna her, så er det 2 HMI, STO og STU. De leverer ikke nok strøm på USB-porten til å kunne povre lyskolonna, så de kan ikke brukes med lyskolonne. Mens derimot HMI, GTO, GTU og den eldre XBT GT kan kjøres med lyskolonne. Så når det gjelder hvilket utstyr som kan kobles til hvilke operatørterminaler, så er vi nødt til å dobbeltsjekke i katalogen for å se om den aktuelle terminalen som vi har kan brukes med det USB-tilbehøret som det er ønske om. Jeg nevnte at vi hadde 4 typer USB-tilbehør. Til hver enkelt terminal så kan vi i prinsippet koble til alle 4, men vi kan bare ha en enhet av hver type. For styring av lampene så finnes det da ferdige objekter i Virtual Designer som hjelper oss å sette ut de riktige tallkombinasjonene som gir de forskjellige farvevariantene. Og lampene styrer selvfølgelig individuelt. Det neste vi skal se på, det er et lite tastatur som vi ser her nede. Det er 5 trykknapper. Hver av trykknappene har flerfarve LED-lamper i bakgrunn. Så i utgangspunktet så ser de tastene ut som den lengst til høyre her, med en sånn transparent farve. Tastaturet er tenkt brukt for å vise alarmer og for å kvittere alarmer. Strømforsyningen, den er via USB-kabelen. Her finnes det en mulighet for å skyve inn merkelapper bak på tastaturet, så at vi kan få merking på de respektive knappene. Dette tastaturet monteres i et 22 mm hull som en standard trykknapp, og i senter på det hullet så er det en USB-plugg. Her har vi listet av hvilke operatørterminaler som denne her kan tilkobles, og HMI SCU er muligens ukjent for noen. Det er en liten operatørterminal med integrert PLS. Da går vi videre til den neste. Det er et litt større tastatur. Her ser vi at vi har mange flere trykknapper, og dette tastaturet det kan kjøres i 1 av 2 driftsmodus. Det kan være funksjonstaster. Vi ser at vi har taster som er merket med F1 opp til F12. 2 taster kan trykkes samtidig. Vi har både skift og funksjonstaster. Det er flerfarve LED-lamper også på disse her. Den LEDen er ikke så veldig stor, men vi ser den her. Jeg setter en ring rundt den. Den andre driftsmodusen det er som et alfanumerisk tastatur med 0 til 9 taster. Vi ser at vi har noen nummer oppi her, fra 1 til 4, videre til 9 og 0. Og vi har også bokstavene A til Z på tastene. Da blir det altså flere trykk per tast for å få fram ønsket bokstav. Og det blir omtrent som det var på mobiltelefoner for noen år siden. I tillegg til de 12 tastene som vi har øverst her, så har vi 8 systemtaster på den nedre delen her. Det er Escape, 4 piltaster, Shift, Delete og Enter-taster. Her er også strømforsyningen via USB
kabel. Det tastaturet her, det monteres også i et 22 mm trykknapphull, og denne kan vi konfigurere opp i Video Designer versjon 6.2, som dagens versjon, den siste som gjelder. Den aller ferskeste Video Designer, det versjon 6.2 Service Pack 3. Da går vi videre til den siste enheten som vi har tenkt å presentere i dag. Det en fingeravtrykkssensor som vi ser her nede. Da kan vi bygge opp systemsikkerhet basert på fingeravtrykk. Fingeravtrykket vil da kunne erstatte passord, for eksempel for å få tilgang til skjermbilder og styringsfunksjoner. Enheten her nede, den kan lagre inntil 200 fingeravtrykk som ligger i en kryptert database som vedlikeholdes på PC eller på operatørterminalen. Det finnes ferdige objekter da i Video Designer for å håndtere innlegging av nye fingeravtrykk og sletting av fingeravtrykk som ikke lenger skal ha tilgang til de forskjellige funksjonene. Denne her monteres også i et 22 mm trykknapphull, men i motsetning til de foregående så krever denne her ekstra 24 volt DC. Det fordi at den rett og slett trekker for mye power til at det kan powres via 5 volten i USB-porten. Den har IP65 tetthetsgrad, så den egner seg for montering på litt utsatte steder. Og den kan tilkobles på aller fleste operatørterminalene og industri-PC-ene våre. Så her det bare den aller minste HMI STO som mangler på lista. Da går vi videre, og jeg setter over til Jesper som tar siste del av presentasjonen. Det sidste, jeg lige vil vende i dag, det faktisk, at lige nu kører vi kampagne på vores 2 software-apps til vores tablet eller iPhone. Og den hedder Video Design R eller Video Design R+. Det sådan, at man har flere alternativer for at tilgå en skærm. Den ene mulighed at man kan anvende en webgate, det vil sige, at man åbner en internetbrowser, og så taster man IP-adressen ind på panelet. Gør man det, så vil man få det skærmbillede, der er aktuelt på skærmen i sin webbrowser. Det man skal huske på, når man anvender den her form for betjening, det at der er selvfølgelig noget sikkerhed. Hvis man er langt væk fra maskinen, skal man være klar over, at man selvfølgelig betjener maskinen på skærmen eller panelet. Så man har behov for at bygge noget sikkerhed ind i ens applikation, hvis man ønsker at anvende denne her form for kontrol. Derudover så er der selvfølgelig også en tidsforsinkelse på, fra man trykker på en knap på skærmen, til at det sker direkte på panelet. Især fordi man arbejder via en webbrowser. Det er ikke den hurtigste måde at kommunikere med en PLS, når det skal foregå igennem en webbrowser. Og det er slet ikke lige så hurtigt at arbejde med, som det er, hvis man trykker direkte på skærmen. For at gøre det lidt bedre, så har vi udviklet 2 apps til vores smartphone og tablet, der hedder Video Design R. Og de betyder, at der kan man tilgå uden om en webbrowser i en dedikeret app, kan man tilgå panelet. Det kræver selvfølgelig, at ens PC eller tablet er på det samme netværk, og man kan taste IP-adressen ind. Kigger man på vores Video Design R-applikation, så er der ikke ret meget i selve applikationen. Der er en knap, hvor du trykker Search, og på det så vil den lede efter de skærme, der har aktiveret Video Design R-funktionen. Det er en funktion, man skal aktivere inde i grundindstillingerne på panelet, under det, der hedder Remote Connection. Der vil være en funktion, hvor du skal sætte op, om du ønsker, at den skal kunne tilgås via Video Design R. Default, hvis du bare installerer skærmen, så er denne funktion ikke aktiveret. Så det er ikke sådan, at enhver, der bare downloader den her app og tilkobler sig netværket, vil kunne gå ind på, hvis I har valgt i applikationen, at den skal kunne tilgås. Så der har man direkte fat i ens skærm, og det kan selvfølgelig bruges til manuel betjening. Hvis man har en iPad, en iPhone, et eller andet som servicemontør med i sin bil, så vil man kunne gå og lave manuel betjening af det, eller man kan fejlfinde alarmer på applikationen. Selve
adgangsrettigheder, det sætter man op, hvis der er visse skærmbilleder, man kun må tilgå. Det er ikke sikkert, at man må tilgå alle skærmbilleder. Så sætter man disse rettigheder op inde i Videodesigner. Det, der er i det der, som I kan se her på den her Videodesign-applikation, der er det en direkte spejling, direkte mirror af den applikation, der kører på skærmen. Da den her skærm jo er en ganske lille skærm, så er det ikke sikkert, at det nødvendigvis er særlig smart, at man ser præcis det samme billede, som det er på den skærm. Så derfor er der lavet en app, der hedder Videodesign R+, og der kan man designe dedikerede skærmbilleder præcis for ens tablet eller smartphone. Den findes på Apple Store og på Google Play, så man kan finde begge modeller derinde. Og der findes 3 forskellige varianter. Der findes en demo, som man kan vise til kunder. Den virker kun offline. Så det er kun for at vise en kunde, eller fortælle en kunde, at den kan du prøve at downloade, og så kan du se, om det er noget, der kan anvendes, om det vil være en fordel for jer at have den her app på jeres devices. Så er der en free version. Den kan bruges i 2 minutter, men så skal du holde en pause i 5 minutter. Så det er sådan mere kontinuerlig betjening, er det ikke en speciel fordel med den variant. Og så er der den fulde version. Og der er selvfølgelig ingen begrænsning i brug. Det er simpelthen fordi, grunden til, at man selvfølgelig har de her apps, det er jo selvfølgelig for at kunne få noget mere mobilitet, at man har mulighed for at kunne bevæge sig rundt om maskinen frit. I stedet for at skal have trådløse HMI-paneler, så kan man anvende en helt almindelig tablet, som enhver servicemontør snart har. Eller man i hvert fald nemt kan købe ind til en montør. Så har man mulighed for at gå rundt på maskinen og komme hen der præcis, hvor tingene sker, og så betjene maskinen derfra. Det seneste, der er sket, det er faktisk vores GTU-panel er kommet i en variant i kun én størrelse. Det er i 12,1 tom. Men i 12,1 tom varianten, der er den kommet nu med indbygget Wi-Fi hotspot. Og det betyder, at selve skærmen, den har et Wi-Fi hotspot indbygget i sig. Det kan bruges til 2 ting. Det kan selvfølgelig bruges til, hvis du ønsker at kommunikere imellem flere maskiner uden at skulle trække kabler. Så kan det fungere som et Wi-Fi netkort ligesom i en PC, hvor man kan tilkoble sig til en router et andet sted på fabrikken. Men det kan også bruges til, at man tilkobler sin iPad direkte på panelet, uden brug af ekstra router eller ekstra switch monteret ude på maskinen. Så genererer den et Wi-Fi adgangspunkt, og det er fuldstændig på samme måde, som hvis det var en løs komponent. Man går ind i Internet Explorer og taster IP-adressen ind på det her adgangspunkt, og derinde sætter man så informationer op omkring hotspottets navn, og selvfølgelig adgangskode for at må tilgå det her hotspot. Og derfor på samme måde fungerer det fuldstændig uafhængigt af netværk på fabrikken. Der kan man tilgå det her direkte på maskinen. Det var alt, hvad jeg havde.